Det er Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om min kanal. Og yeah, baby, jeg blokker traffic lige nu i FIFA Simulator. Og det vi skal nu, skal vi lige prøve at se her, der sker ting og sager. Det vi skal nu, vi skal hen og se, hvordan man rigtig gør ting, har vi fået at vide. Jeg skal lige se, vi skal til Greenview 111. Allerede her, så har vi kørt lidt forbi. Ved du hvad? Den klarer Alien Gaming. Intet problem her. Sådan her. Så. Intet problem. Det var kun, det var kun $2, det der. Jeg kan sagtens komme ud af den her. Intet problem. Sådan der. Se, det er den vildeste bil, den her. Altså, i det her over, vi skal alle sted. 100p. Det kan man sagtens. Man kan sagtens køre ned på den måde der. Nu skal vi bare se her. Vi skal herover nemlig. Så skal vi bare lige se, hvad der skal ske herover. Bum. Okay. Go to Greenview 111. Okay. And mark the tenant. Okay, lad os prøve at se her. Så skal vi stille os her. Skal vi stå og lure her, eller hvad? Lad os prøve at se. Aha. The doors have an old lock, easy to pick. Okay. Så ved vi det. Så hvis vi går den her vej. Er der nogen, der holder øje med mig? Er blocking traffic? Muligvis ikke verdens bedste sted at parkere lige her. Skal vi lige prøve at se, hvordan det går med min bil? Er den egentlig stadig super smuk? Lidt ødelagt der, men det er fint nok. Get in. Skal jeg bare se her. Er blocking traffic? What? Politiet er efter mig. Åh nej, det er ikke godt der. Jeg gemmer mig herinde. Nu skal jeg bare se, at den her vej, der kan vi sagtens gemme os. Vi gemmer os heroppe. Vi er verdens bedste tyveknægte. The police will tow your car. Intet problem. Sådan her. Super godt. Min bil fejler ingenting. Nu skal jeg bare lige. Ved du hvad? Nu kører vi lige tilbage. Var det den samme bil, vi kørte forbi før? Jeg tror muligvis, det var den samme bil, vi kørte forbi før. Aha. Jeg tænker, det kan vi sagtens. Vi parkerer her. Der må vi gerne parkere. Jeg ved ikke, om vi kan se det, men den har muligvis en lille bule nogle steder. Intet problem. Det kan jeg godt sige, at det er intet problem. Godt. Nå, men vi skal ind og stjæle her. Lad os prøve at se. Sådan her. Der sidder en der. Okay. Du er meget op på duberne, vil jeg sige. Okay. Lad os prøve at se. Aha. Den her vej. Åh, det er den her vej herovre. Ja. Kom så! Gik de stykker? Dammit, vi har ikke flere. Det var ikke helt mening det der. Kan vi smadre en rude og gå ind i stedet for? Han står... Der er en dør åben herovre. Lad os lige prøve at se. Godfrik, dammit. Siger du til mig, at jeg skal tilbage og hente en ny en? Jesus Christ, man. Det gider jeg da ikke. Jeg gider da ikke komme tilbage, man. Jamen altså, ved du hvad, jeg hopper ud her. Sådan der. Er jeg fanget herinde nu, eller hvad? Kan jeg ikke komme ud her, eller hvad? Det er verdens dårligste indbrud, det her. Sådan der, så er det hegnsmadret. 100p, mand. Så jeg skal have nogle flere locks. Er det, de siger til mig? What? Hvordan kunne I se mig derfra, mand? Jeg stod og gemte mig i en busk. Jamen altså, load checkpoint. Okay, jeg prøver lige at gå ind her, ikke? Er der ikke noget her? Sådan her. Er der ikke et hiding spot her? Jeg gemmer mig herinde. Det må man gerne. Jeg må gerne gemme mig her. Jeg gemmer mig her. De finder mig aldrig her. 100p, de finder mig ikke. Jeg kan mærke, at jeg er i sikkerhed her. Hvis jeg kan gemme mig her. Så skal I se, om der er noget guf herude. Ah, jeg tror godt, jeg kan gemme mig her. Okay, lad os prøve at se. Please! Jeg kan høre nogen, der går rundt. Freeze! Nej, gik du lige gennem døren der, mand? Nej! Nå, siden at vi er sådan, vi har 12 timer, vi skal slå ihjel, så kan vi måske røve et andet hus. Lad os lige prøve at se her. Hvilket hus kunne være dejligt at røve? Lad os se, hvad med det herovre? Det virker lidt for avanceret, gør det ikke? Det skal være små huse. Vi kan lige køre op. Der er nogle små nogen heroppe, ikke? 100p, ikke? Jeg kører lige ind og parkerer her, ikke? Det må man gerne. Så kigger vi lige lidt rundt omkring her. Det er meget fint. Lad os prøve at se. Der er mailbox. Place kamera. Vi har ikke et kamera. Okay, det er et stort hus, det der. Jeg troede, det var et lille hus. Jesus Christ, mand.
Vi skal da have et lille hus. Hvorfor ringer du til politiet? Hvad, må man ikke parkere her mere, eller hvad? Tror du bare et frit land, eller hvad? Jesus Christ. Jeg havde lige glædet mig til, at jeg kunne parkere og sådan noget. Okay. Alright. Alright. Jeg ser, hvordan det foregår her. Røv er slaget ned med nabohuset der. Jeg tror, jeg har røget det her hus før, måske. Ja, okay. Men jeg går ind her. Sådan der. Fedt, mand. Så er jeg inde. Konge godt lavet Alien Gaming, det der. Hvor er der lidt lys der? Lockpicking. Level 4 skal vi have for at komme ind her. Aha. Okay. Vi klatrer bare ind. Lad os se. Toilettet! Vi ses der lidt! Okay. Der er formentlig ikke nogen hjemme. Min brødrester. Den der kunne også have været min. Saucepan. Har jeg virkelig fyldt op allerede, mand? Nå, men jeg sætter brødresteren. Brødresteren er min, det vil jeg gerne lige sige. Er der noget herinde? Der skal være noget guf ved at tjæle en gaming, mand. Der er ingenting her. Der er skraldpose over det hele. Skodsted, altså. Ja, så tager jeg lige den der. What? Er den låst, den der? Det gider jeg ikke. Jeg gider ikke bruge mine lockpicks på det der. Går jeg slage det med herover. Skal jeg bare se. Så går vi over og så sælger de ting, som vi har indtil videre. Tænker, det bliver en kæmpe succes. Kæmpe succes her for Alien Gaming. Bedste 20 nogensinde. Så kører vi. Så vi kører. Så jeg går lige over og sælger nogle ting, og sammen her. Ja, hvad skal du have, mand? Skal du lige have det hele, eller hvad? Sæd. Sådan der. Super fint, så fik vi nogle flere monetas. Og ved du hvad, så tager vi altså lige hjem, fordi der er rigtig lang tid til, vi rent faktisk er på røvertogt her. Nu må vi lige se. Vi tager lige home. Så er vi altså hjemme her. Der er det vigtigt, sådan vi lige, vi kunne sove lige og tilbringe noget tid. Vi kan også lige gå på og se, om vi kan købe nogle bedre ting. Den kan vi ikke købe, før vi bliver levelet op. Damage. Damage. Nå, vi er nødt til at sove her, fordi det er, vi skal bruge noget tid. Lad os se, vi skal sove til, hvad var det, omkring 7 a.m. Så hvis vi bare tager den her til 5, måske. Har vi stoppet den for tidligt? Okay. Vi skal sove til 5. Tænker 5. Så har vi lige noget tid til at komme derhen, nemlig. Exit. Så har vi 2 timer til at komme derhen. Det må være rigeligt. Lad os prøve at se. Så gør vi sådan der. Sætter vi os lige ind. Ja, for tiden går alligevel sådan rimelig hurtigt, så vi gerne sådan have okay tid til at komme derhen og kunne gå på plads og sådan noget. Ja, men der er god tid, mand. Så kan vi rigtig komme på plads, og vi kan... vi skal ned her. Ja, skal vi huske at parkere et godt sted den her gang, så folk ikke fatter mistanke. Men altså, Alien parkerer bare, hvor han vil. Det er intet problem. Drejer vi lige her, ikke? Der kan da ikke være nogen ude på det her tidspunkt, tænker jeg. Men der er en parkeringsplads herovre. Lad os lige prøve at se. Man kan parkere sin bil herover. Der parkerer vi den. Smuk. Tyven med de gode manerer her. Står vi kan sleep? Lad os lige prøve at se. Vi kan space. Vi kan sove til 6 a.m. Sådan der. Så er der kun en time, mand. Så det vi gør er, at vi går herover, ikke? Stiller vi os lige op her, ikke? Okay, Vinny er her, lad os se. There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box. Okay, så jeg skal vente på, at de går, og så skal vi tage den box der her. Fedt, mand. Important box inside. Okay, good. De er begge to ude. Aha. Så er det så vigtigt, at vi ikke bruger vores eneste lockpick rigtig dårligt. Er det her måske? Den her? Kom nu. Den knækker snart, den her. Der fik vi den. Super. Så skal vi... ved du hvad, vi looter lige, mens vi er her, ikke? Yes. Den der radio, det er min radio, ikke? Jeg er sådan set ligeglad. Det er mig. Jeg skal have alle mulige gode ting. Radioen, den kan sælges noget. Den er mega mange penge værd, mand. Folk hører totalt meget radio i det her spil, tror jeg. Jeg er godt nok glad for øl, ham der. Jeg sætter lige TV'et, ikke? Aha. Den her kan vi også sælge, mand. Og han har en... box her. Fedt, mand. Så hvis jeg også lige tager TV'et, ikke? Kommer til at tjene her mange penge.
Vi har lige lidt tid til at komme afsted med det. Så det er faktisk ikke noget problem, vil jeg sige. Trespassing. Doing something shady. Hvad? Det er da meget normalt, man går tur med sit tv. Okay, ses. Okay. Han så bare... TV'et var for meget. Okay, vi er sted. Vi er sted. Ses. Aha, vi skal sådan set bare uden for området her, ikke? Og nej, yes. Politiet er lidt væk fra mig, ikke? Sådan der. Super godt lavet Alien Gaming, må man sige. Så skal vi bare lige sørge for at komme uden for området her. Fanger mig aldrig her. De kan simpelthen ikke. De kan ikke køre lige så offroad som mig. Det er 100B. Jeg er offroad kongen. Jeg ved ikke, om jeg kan køre ud her. Skal vi lige prøve at se? Yes, man! Home, så kører vi bare hjem. Det der, det må give et F, åbenbart. Okay. Så det er okay, men vi fik det, vi skulle. New hints available. Okay, vi level op nu. Fedt, mand. Lad os lige prøve at gå ind her. Nu skal vi se her. Vi har her. Der kan vi købe alle mulige ting. House security tips. Possible loot location. Tenant routines. Oh, okay. Så kan vi købe på den her. Vi har masser af penge lige pludselig. Rent a fuck. Okay, jobs. Der er ikke nogen. Er der nogen, der vil købe noget her? Lad os prøve at se. Der er en, der gerne vil købe radio. Solgt. En, der gerne vil købe en boks med shady content. Fedt, mand. Så har vi masser af penge her. Good. Jeg kunne godt tænke mig en bedre lockpick, men så skal vi rent faktisk bruge nogle skills. Hvordan prøver vi nogle skills? Hvad så vinder, mand? Some bodies think their friend on Greenview needs a new window. But they think the one they got's fine. Go prove them wrong. Okay, så vi skal til Greenview 111, men inden vi gør det, så er vi sådan lige nødt til at bruge nogle skills her. Lad os prøve at se. Jeg synes, vi skal opgradere til lockpick level 2 her. Fedt, mand. Fordi så kan vi købe et bedre kit her online. Det er meget bedre, når vi skal åbne ting. Lad os se. Sådan her. Den burde ikke gå i stykker. Bye. Fed, mander. Fed. Jeg håber, den er bedre i hvert fald. Så skal vi have nogen. Skal vi købe nogle informationer om det hus her? Sådan her. Godt. Jeg ved ikke, om det er det værd. Nu prøver vi at gå derover, venner. Vi prøver at gå derover. There's a piece of pricey coffee machine. Okay. Har vi egentlig stadig... Lad os lige prøve at se, har vi stadig nogle ting i vores backpack her? Items. Front door key. Pot. Vi har stadig en pot. Okay, så jeg synes, vi skal tage til pawnshoppen og sælge nogle ting, inden vi kommer videre, mand. Sådan her, pawnshop. Hvad så, champ, mand? Skal vi skal købe nogle ting hjemme, eller hvad? Ja, ja. Selv den er $8. Fed. Og så kører vi videre her i vores sindssygt lækre bil, må jeg bare sige. Det vi skal nu, vi skal finde nummer 112. Okay. Og så har vi lockpicks. Okay. Break a window i 112, så skal jeg gemme mig eller løbe væk. Okay, I can do that. Kører vi den her vej. Fed. Tænker, hvis jeg kan parkere min bil lidt bedre end sidst. Jeg tror, det er jo smutvejen ind, ikke? Det var muligvis ikke smutvejen ind. Ej, nogle fede ting her, eller hvad? Lad os lige prøve at se her. Min bil er lidt fanget her, ikke? Jeg henter den senere. Intet problem. Jeg henter den senere. Det var ikke det hus, jeg skulle ind i. Jeg henter min bil senere. Jeg tænker, at den godt må være parkeret der. Og nej, yes. Jeg skal op i 112. Mens de lige tager sig af min bil her, så prøver jeg lige at bryde ind i 112 her. Kan jeg det? Kan jeg bryde ind i 112? Jeg finder mig aldrig. Climbable fence. Okay, vi kan ikke kravle over den der nu. Vi er åbenbart sindssygt dovne. Skal lige uden for den cirkel der. Sådan der. I finder mig aldrig, mand. Gemmer mig lige her, ikke? Der er ingen, der kan se mig her. Der er på politi derovre. Det var sindssygt dumt. Jeg troede lige, jeg kunne tage bilen, og så parkere i baghaven her, og så røg jeg ind i et andet hus. Freeze! Så det prøver vi da bare igen, men uden det der sindssygt spring ind til naboen med bilen. Kører vi lige den her vej. Ah, ja. Yeah. Lad os se. Jeg tænker, hvis vi bare tager den her vej, det burde være en god taktik. Yeah. Men ham der, han kan ikke... Oh, jeg er lige at køre med. Hvor fint også, det var ikke smart, det der. Er der ikke et bedre sted, jeg kan parkere herop? Jeg kan parkere hernede ved 107, måske. Jeg tænker, jeg kan parkere bedre. Jeg må gerne parkere ind i græsset her, ikke? Det er helt normalt. Så hvis jeg parkerer herinde, så er den kamufleret. Så er der ikke nogen, der ser den, hva'? Det er der ikke nogen, der ser det der. Den er helt vildt gemt. Prøv at se, den er mega... den er mega gemt. Okay. The back door has an easy lock. Okay. Er der nogen hjemme? Ikke nu.
Nå, vi skal finde en måde at komme ind til backdoor'en på her. Der går en der. Goddag her. Prøv lige at gå forbi her. Det virkede. Den her kan vi lockpick. Okay, så nu kan den her ikke. Simple lockpick. Kan vi ikke tage den anden? Nå, det må vi lige se. Prøv sådan her. Fedt, mander. Oh, der er faktisk en der. Okay, tenant routine discovered. Okay. Så vi har to derinde lige nu. Går vi lige forbi her. Yes. Så vi skulle ind ad bagdøren. De står der. Der kan vi godt gå forbi. Og se, kan vi se dem herfra? De kunne ikke se mig. Fedt, mander. Godt, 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 godt. Så den her, den kan vi sådan lige lukke op, sådan mens de er hjemme, tænker jeg. Gør ikke noget. Lad os se. Sådan der, og de er derovre. Kan vi godt lige liste os ind. Sådan der, fedt mand. Okay, hvad skal vi herinde egentlig? Der er en pricey coffee machine herinde. Okay, så længe vi bare ved, hvor de er, så burde vi være sådan rimelig home safe. Hvor er den der kaffemaskine? Sådan der. Fed, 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 fed. Break that window job. Back window. Jeg ved ikke helt præcis, hvor det vindue er, vi skal stjæle, men vi har taget kaffemaskinen. Okay, så det hørte de. Det er back window. Okay, det var bare det, vi skulle. Okay, så skal vi kunne gemme os et sted nu. Vi løber. Hiding spot. Se, smatter! Ja! Okay, vi stjal kaffemaskinen. Vi har gemt os. Sindssygt godt. Vi er virkelig gode tyveknæk, tror jeg. Nu må vi bare lige gemme os ind til sådan stormstillende det der her. Jeg er sikker på, at det her det kommer til at gå sindssygt godt, medmindre de finder mig hernede. Det håber jeg ikke, de gør. Jeg har en meget dyr kaffemaskine i lommen. Meget dyr kaffemaskine i lommen. De er tæt på mig. De er meget tæt på mig. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, venner. Jeg håber ikke, de finder mig her. Jeg håber, at slaget nemmer ikke. Okay. Men det er fint nok, vi smadrer ruden, stjal kaffemaskinen, og så var bada bing, bada bum, så vi afsted, mand. Og han står der, han har en gun. Jeg kan godt lide, at han bare går rundt med sin gun. Han ved ikke engang, om jeg er bevæbnet, altså. Okay, jeg er bevæbnet med en dyr kaffemaskine, men alligevel. Slap dog off, mand. Slap dog off, ikke? Altså. Må vi lige prøve at se her. Er der noget her? Level up? Okay. Yes. Hallo, mand. Så er jeg ikke eftertryk mere. Så kan vi komme hjem. Skal vi lige... Okay, min bil den holder herovre sted. Så løber vi lige. Vi er ikke eftersøgt mere. Vores bil den holder ud i græsset. Det er sådan en sang, man synger, når man har smagt sejrens sødme. Det kan jeg undelyn med dårer for. Sådan er det. Jeg kan jo faktisk bare køre ud af mappet her. Er det ikke det, jeg har fundet ud af, man kan? Okay, yes. Fedt, mand. Så tager vi hjem, altså. 100p. Hvordan kunne vi få et F for det der? Synes, de er blevet mere fæsende med alle de gode ting. Open a standard training log. Okay. Det gør vi da bare. Er det den her standard training log? Okay, lad os prøve at se. Nå, okay, vent lige. Så er den låst, okay. Jeg forstår. Sådan der, yes. Aha. Lige snart den er helt nede, så skal jeg trykke på musen. Yes. Og så kan den åbnes. Fedt, mand. Hvad så venlig, mand? It ain't broke. Fix it with a crowbar. Word on the street is the toilet in Greenview 113 is not broke. Fedt, mand. Der er toilet, som ikke er udlagt. Glem at ødelægge toilettet, mand.
No, vi glemte at ødelægge toilettet. Damn it. Ej, jeg keder den. Lad os se. Electronics. Kitchen. Other. Nå, vi kan i hvert fald sælge den her kaffemaskine et eller andet sted. Den her, der skal vi også have købt noget intel her. Possible loot location. Yeah. House security tips. Og vi kan købe dem alle sammen. Fedt, mand. Jeg ved ikke, om det er det værd. Nu har vi købt den. Oh, baby. Men venner, hvis I kunne tænke at se meget mere Thief Simulator, så kan I bare skrive det. Ved at sige, meget mere Thief Simulator, El. Du er mega pro. Og så bare fyr et like, og så ses vi. Oh, yeah, baby.